dejligt. Lovis. Og så er jeg Flamme. Og det er bare sådan en fornøjelse at leve noget med begge to. Men altså, jeg bliver altid så rørt over de gamle heste, og han overgår egentlig ikke rigtigt. Men, hvad hørte du? Så gør han det, fordi han er så veltrænet, og fordi han er så flink og høflig. Ja, så derfor sætter jeg også kravene ned. Hvad var det, du hørte, skat? Jeg kan ikke se noget. Og se lige Mirabellen. Ej, det kan man ikke engang rigtig se, det her lys. Men solen skinner. Måske kan man se det herovre. Jeg har næsten altid fået et billede af vølven. Det er altid hende, der er stået foran her på den her årstid. Og ja, der er ikke rigtig nogen af de andre, der lige har legnet op helt naturligt foran den. Så der er ikke så mange billeder af Mirabellen, der blomstrer i år. Men ja, vi heler, vi slipper alt muligt, der sidder af gamle ar og skidt og skrammel i kroppen og fra gamle traumer og sorg, som man ikke har fået givet slip på i løbet af et langt liv. Altså mest Lovis, men hun har også et ret langt liv. Hun er faktisk ikke så ung. Hun er jo faktisk 18. Og mit snart 50 år gamle liv er der også en del, der er samlet sammen. Plus at man er slidt og har knoklet hårdt dengang. Det var manuelt arbejde, da man var ansat. Da var ansat på et stort sted med mange bokse, som blev mudet i hånden. Ja, mange ting, som vi får givet slip på her i de her dage, men også fået opmærksomhed på og få mærket ind i og få bevidsthed omkring i forhold til, hvordan jeg bærer mig, og hvordan jeg bevæger mig mere fra mit center, mere og mere fra mit center. Det er jo ikke noget nyt, jeg har fokus på det i mange år, det er derfor, jeg har også formidlet alt det her med rytteryoga, som det startede med, og også i forhold til den ergonomiske rigtige måde at ride på, eller jeg vil helst ikke sige rigtig, fordi det bliver sådan korrekt, og det er der ikke noget af, der er med kroppen, men mere hensigtsmæssigt, så ja, vi tager små skridt og store skridt, og bølger lidt frem og tilbage i det, og alt er som det skal være. Ikke også, monsieur? Ja. Hvis der er noget af det her, der ringer hos dig, jeg ved, jeg har sagt det mange gange, men jeg ved også, jeg har ikke så stor en følgerskare. Så hvis der er noget, der ringer hos dig, eller en, du tænker, at der er en, det kunne gøre noget godt for, så del det endelig med dem. Men hvis det er dig, det taler til, så ræk ud. Lad mig vide det. Lad os udveksle, hvad end det må være. Det er altid godt og sundt og rart at blive set og hørt og forstået og dele med ligesindede. Så ja, det var vist alt for nu. Vi lyttes ved. Og online live undervisning i morgen kl. 9. Om aftenen kl. 6 i eksperimentet. Og næste uge som vanligt tirsdag i Nørre Nebel, torsdag i eksperimentet. Online er ikke fastlagt, og så er der et formiddagshold på vej i Nørre Nebel. Så tøv ikke, hold dig ikke tilbage, ræk ud, hvis du har et ønske om, hvad dag det skulle være. Det formiddagshold, der ikke er fastsat endnu. Ja, tak for nu, og skab dig en skøn, fantastisk forårsdag.